Så er vi i gang. Skal vi starte nu? Jeg er altid noget startet. Hvad så? Alle sammen, velkommen Altså... til The Fabulous Team of All Time. This is so amazing. Ja, det er episode 3, tror jeg. Wow, prøv at se, jeg svæver bare opad. Jeg ved ikke helt hvordan. Uden at baske med vingerne. How Could this happen? Hvordan gør du det? Jeg har fundet den sted. Det er fedt. Jeg har 2 Behemoth Gates på mig. Ja, det er sjovt. Ui. Og så går vi ned. Kan ikke gå nedad. Kan ikke komme længere op. Nå, lad os... Er det grænsen? Nej, det er det ikke. Overhovedet ikke. Grænsen er sådan noget elektrisk ting. Hvis du er på vulkanen, så er du sådan lige over vulkanen. Ja, det kan jeg godt huske. Så lad os lande, og så... Jeg skal i gang med at sætte. Så... Høj forresten, alle sammen der. Alle sammen derude. Husk like, comment, alt det der. Jeg er til dig alt jeres support, eller hvad man kalder det. Ja. Hvad hedder det? Alt det der. Dem så ting og sager. Ja, det tror jeg vi kalder det. Ja, dem så ting og sager. Det værdsætter vi virkelig. Ja. Nå, okay. Lad os gå ned og sætte Behemoth Gatesen. Ja, så det her, det var vores nye sted. Ja, eller mit. Eller dit nye sted, fordi ja, vi beholder byen som det er, og vi kommer også til at lægge en video med det. Sikkert i hvert fald. Og vi beholder det. Men lige nu, så bliver det noget med, at vi har tænkt på, at jeg vil i hvert fald selv gerne have mit eget sted. Og det er det, jeg er i gang med at arbejde på. Jeg har fundet snap point. Er du klar til at placere den første? Ja, jeg kommer lige ned. Jeg ved ikke, hvorfor jeg stod og talte. Ja, jeg flyver over i luften, imens du sætter den. Sådan, så... Ja, du kan se den selv. Ej, min fakkel går ud. Men det er jo flot faktisk, og jeg satte den der, fordi der er sådan en mur der, sådan til selv. Det er i hvert fald jeg kigger på dig, men så satte der sådan lige pludselig, var der sådan... Jeg har en til, men Har du en til? Nå, ja, så er det ikke et rimelig stort area, du får så? Jo, det er også meningen. Det er jo fedt. Har du også dørene? Hvad? Du har vel taget dørene med, har du ikke? Jeg har ikke lavet nogen dør. What? Ja, what? Ej. Okay, så tænker jeg, hvad er der galt med det? Så det er jo bare sådan en stor port, der står, og dyr kan gå ind med det samme, uden at de behøver at smadre nogle dør eller noget. Ja, men jeg skal først lave gatesene, fordi det er det, der koster mest. Okay, så tænker jeg, at vi sætter den der. Det er okay. Og så går den så ned der. Langt ned. Ja. Ned til fronten. Se. I will look when it's happening. Jeg har allerede gjort det. Hvor står den? Om på den anden side. What? Jeg tænkte, det var herovre. Du står bare derovre, så det er herovre, jeg har sat den. Okay. Og jeg... Vil du sige, du skal til at... Skal du ikke lave 2 porte mere? Men det kan godt være, at jeg lige sætter det derop. Nej, det tror jeg faktisk ikke. Det er faktisk okay. Så har jeg lige det her sted her. Og så sætter jeg den bare direkte den vej. Nedad. Og måske kunne jeg godt sætte den der lidt bedre. Det finder jeg ud af. Det er sikkert. Måske var det heller ikke så smart, at jeg satte den om natten. Nej. Men nej. Du kan altid arbejde lidt mere på det. Ja, det kan jeg nok Hey, også. nu skal vi kigge på mit sted? Kan vi da godt... Jeg har også fundet et lille sted, jeg vil arbejde lidt på, men... Det er kun sådan en lille grimt dumt hus. Ja. Jeg vil kigge på mit sted på samme tid. Jeg tror nogenlunde, det er den her vej. This way. Avenue. We are going to the top. Det er hen imod Green Tower, så... Ja. Var det det der sted, som vi kiggede på de der dale? Nej, det er der, hvor et... Ja. Nå ja. Jeg havde næsten ikke gerne vise dig, men som jeg ikke valgte alligevel, fordi nu fandt du det her, så du tænkte, du have en by her, men så fandt vi ud af, at ja. Ja, vi havde lige... Så havde jeg faktisk tænkt på noget andet. Vi havde lige nogle overensstemmelser. Ja. Så ikke sådan diskussioner eller noget som helst, vi skulle bare lige finde ud af det. Så, okay. Og så flyver vi til venstre, total omvej, og så flyver vi til venstre igen. Hvorfor vi flyver den her vej, jeg tror, det er den her vej. Du skal vide. Ja, men jeg har ikke sat noget, hvis der var et flag, og hvis jeg ligesom havde tænkt lidt mere over, så bor jeg her.
Jeg havde tænkt mig over, hvor det var. Vi flyver seriøst op og ned. Jeg aner ikke, hvor det er, jeg er. Er du helt seriøs? Ja, jo, jeg ved ikke, hvor det er, men... Kan du ikke lade være med hele tiden at flyve rundt? Ja, undskyld, det er den her vej. Vi flyver hele tiden hen mod mit gamle hus. Eller mit nye hus, altså. Undskyld, ikke gamle. Men Ja, til næste gang, der kan det godt være, at jeg lige har lavet noget tæmning eller et eller andet derinde, eller lige får lavet nogle små vægge, sådan så jeg lige kan starte med det. Men Jeg må hellere sætte mig på den her ting, fordi at... nu har jeg brugt så meget stamina. Har du? Ja. Jeg har stadig sådan 600 stamina tilbage. Jeg har... Vent, hvor meget stamina har jeg? Jeg har 400 stamina. Jeg har stadig 600. But we're good to go. Yeah, we're good to go. Good to go. This place is Good to go. really weird. It's really weird. Really weird. Really weird. Look at these. Kan du finde ud af, når det er der? Ja, nej, det er ikke lige her, faktisk. Kan du bestemme dig? Jeg har bestemt mig for, hvor... Nå, jo, her, det er her. Det er lige her, og så har jeg bygget mit lille grimme hus. Ej, du hat. Ej, hvor er det flot. Så er det løst. Tusind tak. Jeg er så også ved med mit lille hus. Og du har et lille drop dernede. Og Ja. du har mange fiomier. Og frøer. Altså, det er bare et værre smøg, der bare ligger på den. sarkoer. Ja, det er helt vildt. Okay, nå, det var sumpen. Du var simpelthen lige ved sådan noget sumpen. Ja, eller jeg bor faktisk. I sumpen. Wow. Verdens bedste drop. Hvad fik du? Jo, mere saddle. Du har der masser Jeg havde ikke glemt, at det var en hvid drop, og så burde man ikke rigtig tage den, fordi det næsten ikke noget værd. Havde du glemt det? Nej. Ja, jeg havde De glemt røde det. drops, dem kan jeg næsten tage. Jeg er faktisk nået level 56. Og jeg ved faktisk ikke engang, om jeg får set, om jeg får lavet flyve og lidt sadler. Ja. Så jeg er i hvert fald også, jeg ligner lidt... Hey Malte, undskyld Hovlund. Har du set det her kort? Nej. Det kort, jeg har fået lavet. Ej, hvor er det flot. Jeg kan ingenting se. Jeg kan seriøst ingenting se. Der er intet lys. Så det er næsten lige før bedre, at jeg bruger mit eget map. Selvom det er næsten lige så godt, for jeg er næsten i forskel med jul. Jeg går sådan lidt vinterverden og sådan lidt rundt omkring, jeg kan ikke forskel. Jeg kan ikke engang huske, at jeg var sådan nede under mine. Jeg tror, jeg stiller sådan en Det er her et rigtig flot kort. Bare så du ved det. Nå, det kan være, jeg lige kan lave... Hvilket kort er flot? Ja. Dit eget? Og jeg har ikke set det, men det er sikkert helt flot. Det er bare på Det er det på M, jeg snakker om. Ja, det ved jeg godt. Okay, jeg smadrer lige den her sten, der er herovre. Den kan jeg ikke smadre. Men det er ikke noget med at hugge mine træer. Der er næsten, altså... Jeg ved ikke, hvorfor det tager så lang tid for at komme op igen. Det er godt, der ikke træer, men... Det er stadig lang tid, synes jeg. Det tager 5 dage. Det er stadig lang tid for Så mig. kan du se mappet. Nej, ikke helt, fordi Det... jeg vil dø sult. Jeg prøver det ikke. Jeg vil dø sult. Jeg har ikke mere kød. Har din kød? Din har noget kød. Jeg mangler attach stone. Og stone. Hvis du dør sult. Undskyld om stemme. Wood. Og jeg mangler rigtig meget fibre. Jeg mangler... Okay, hide har jeg okay. Bare en lille bitte smule thatch. Jamen, jeg mangler bare lidt thatch. Er du okay at smadre dit træ her? Ikke, det der i midten? Nej, faktisk havde jeg tænkt mig at gemme det. Jeg ved ikke hvorfor, det sådan... Jeg synes bare, det så ret sejt ud. Ja, jamen, det er jo også fedt. Jeg sætter en stor skilt op, hvor der står... Noget med træ eller sådan noget. Jeg synes bare, skal jo... Jeg tror ikke, man må til at sætte nogle... Hey. Ting, slange. Har du fundet en Titan, Boa?
Ja. Fejl derude. Så faktisk, jeg har lige lavet bål til dit sted. Ja, det stiller du ikke ind i mit hus, vel? You really appreciate. Jo, ja. Nej. Har du stillet det inde i mit hus? Yes, det kan jeg. Kan du ikke stille det? Jeg har allerede stillet det. Hvorhen står det? Inde i dit hus. Jeg kan ikke se det. Nej, jeg har gemt det rigtig godt. Kan du se Nå, det? ja okay. Det er ikke inde i mit hus, vel? Jo. Nej. Hvad laver du? Du skal ikke tage noget af mit kød. Nej, på noget. Nå, Noget tak. træ ind. Tak skal du have. Tak, det var meget pænt af dig. Meget pænt af dig, for jeg er ved at dø af sult. Jeg er ved at dø rigtig meget sult. Har du et badge? Jeg kunne godt bruge 30 stykker. Jeg har lidt thatch, som du godt må få. Jeg ved ikke hvorfor jeg spørger dem, fordi jeg kan sagtens gå ud og få det selv. Det er bare... Altså, der var rigtig mange træer i starten, men så efter jeg lige havde bygget bare lidt på mit hus, så var det ringen. Ja, det fordi man bruger jo også bare stedet meget thatch. Og lige så skot. Sådan. Jeg skal have en mammut. Skulle bare lige lukke døren. Skal der en mammut? Ja, det er det, der skal jeg. Men vi tæmmer først en til mig, ikke? Jo. Jeg har jo ikke tænkt mig at tæmme en snart, men ja, du får en først. Det er helt i orden. Hvis der er mulighed for, at vi kan tæmme min, vi snart kan tæmme min, sabel, som stiger til mig på et tidspunkt. Ellers så tager jeg bare, ellers tager den bare selv med. Der er sådan nogle creepy lyde herude hele tiden, synes jeg. Hvorfor skriver du, haha, jeg er sjov? Haha. What are you meaning, person? Hovland. Jeg synes, der er blevet lidt stille. Du ikke tale om et eller andet? Jo. Kraften bekæmpelse. Okay, spændende. Ej, lad os tale om en døgnsflues paringsritual. Jeg kender det ikke. Skal vi begynde at søge på det? Okay. Jeg har min iPad med. 2%. Okay, det var altså ret sjovt. Okay, det, så tror jeg, det er en døgn. En døgn. Det er Louis. Ritual. Okay. Det her, det er det dummeste, jeg nogensinde what? Okay, der kommer intet frem. Der kommer seriøst intet frem. Det eneste, der kommer frem, det er Volapyk. Volapyk? Ja. Okay. Det overrasker mig ikke særlig meget. Ved du, hvordan man skriver til Volapyk? Volapyk? Ja. Jeg aner det ikke. Jeg er dårlig til at skrive. Jeg er forfærdelig til at stave også. Nej, det er ikke det. Det var ikke sådan. Det kan jeg ikke gemme under mit hus. Ja. Jeg under mit hus! Tror du en Titanfall kommer under mit hus egentlig? Sagtens. Det lyder ikke særlig. Okay. Nej. Okay. Det her, det var lidt en kort episode alle sammen derude, men det var fordi, at vi har lidt trav sådan lige her. Ja. Så når vi skal en masse. Jeg er bange for, hvad der er ting, der gør. Der kommer til at komme flere videoer ud, det lover jeg. Vi kan bare lige den her uge. Nej. Men kom her, William, du skal lige logge out. Det er ritualer. Kan du ikke huske, du gjorde det i sidste episode? Er det et ritual nu? Ja. Jeg kan godt huske det. Ja, der nokkede du mig out. Nu er det min tur til. Det skal ikke være et ritual. Jo, det er min tur til at nokke dig out. Never surrender. Hvor er du? Hold on. Jeg er hernede. Jeg har lyst til at lave noget fedt sejt. Og der kommer. Hold op på stenen. Nå, du er stadigvæk deroppe. Jeg troede, du var gået ned. Så meget, vi skulle gøre det.
Ej, så kommer der en besked foran mig. No! De har faktisk ret ud. Okay, det var Gatling. Hvor blev du af? Nej! Men der er uden for vand på mig nu. Okay, fint nok. Jeg skal nok gøre det. Ikke se dig. Slå på mig indtil du selv falder om eller et eller andet. Nej. Det var løgn. Hvad? Ej. Hvad er det? Hvad er det? Tak for mig. Hvad snakker du om? Giver mig neocotic. Jeg har intet neocortex. Nej, det er fordi, du har puttet 65 ind med inventory. Ej, du kan jo se det. Ej, nå. Men jeg håber egentlig, at den Jeg kan ikke engang gå ind med inventory, og så bare adde der kan du forresten se mappet. Okay, det er faktisk ret. Hey, må jeg beholde neocoticen? Jeg har allerede taget det igen. Det var 65. Ej, ej, det kan du godt nok regne med. Det må du godt nok ikke. Men jeg kan poppe en til på dig, hvis du vil. Nej, tak. Nej. Nej. Du skal ikke hive mig ud over kanten, vel? Men, hold on. Don't do it. Don't do it. Du kan selv få lov til at gøre det. Nej, lad være. De der planter, de der hashplanter. Just saying, but... nej. Nej, lad være. Nej, jeg er ikke til at gøre noget. Du skal bare kigge ud over det smukke. Nå, jeg håber, jeg har sådan ud af den her video. Det ligner altså hashplanter.